Åh min Gud, et hus! Hallo? Er her nogen? Ja, goddag og velkommen til min hus. Ja, det er godt. Din fucking levering. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Ja. Og så, ja. Livet. Ja, sådan der. Og så, ja. Din fucking levering. Hov, Knejt, hvor tror du lidt, du skal hen? Hvor jeg er færdig endnu. Nej, jeg kan altså ikke mere. Sådan der. Og så, ja. Din fucking levering. Ja, det er godt. Det er politiet. Luk op. Ja, goddag, du. Ja, goddag, du. Goddag, du. Ja, goddag, du. Luk op. Luk op. Luk op. Luk op. Luk op. Hvad satan har de gang i herinde? Det må jeg vist nok hellere få undersøgt. Hvad satan? Kan I så få hold på det? Hov. Sådan der. Og så, ja. Luk op. Din fucking levering. Ja, det er godt. Luk op.